En e-konsultation foregår enten på video eller telefonisk. Når du har aftalt en videokonsultation, modtager du et link via sms eller e-mail. Følg linket, og kort efter møder du din fysioterapeut på din skærm. Ved en videokonsultation kan vi faktisk gøre de fleste ting, som vi gør ved en normal konsultation. Du har mulighed for at forklare og vise, hvad det er, der giver dig dine problemer. Og ud fra det kan vi vejlede dig i smertelindrende tiltag og instruere dig i, hvilke øvelser du kan lave for at afhjælpe dit problem. Vi ses.